Hallo. Vi sidder her og spiser kage. Det er lækkert. Det smager lækkert. Lan, det er et arrangement, som er mega fedt, hvor alle fra skolen kan komme og tage deres computer med, og så kan vi spille alle de computerspil, vi synes er fede. Til Lan, der kan det blive spillet hvad som helst, hvad end folk har lyst til at spille, men vi afholder turneringer i de mest populære spil, som her i år er CSGO, League of Legends, Overwatch og... Ja, en, og Just Dance og Wii Sports. Ja, en masse forskellige ting. Det er kun gamer, der kommer til dag. Jeg vil sige, at jeg identificerer mig i hvert fald ikke som en særlig hardcore gamer, men jeg synes, det er virkelig hyggeligt at være. Vi spiller bare de spil, som man kender. Alle kan være med til Just Dance og brætspil og bare og have det hyggeligt med sine venner. Det tænker jeg, det er noget, alle har lyst til.